Bøjet er dit hoved af Helge Rode. Bøjet er dit hoved af tunge tanker. Ti alen under jorden har dit blik du gemt. Hvad har dig dog skræmt? Og hvor dit hjerte dog banker. Og de små hænder, de famler og bæver. Blikket er angstfuldt, så snart det sig haver. Flygter så straks under jorden ned, som om det der kunne finde fred. Læberne skilles og lukker sig af dig. Hvad de skal gøre, de slet ikke fatter, trænges af gråden og tankerne ømme. Ville så gerne lade dem strømme, ville så gerne de rige ord for al den om der svulmende gror. Hjælpeløs ryster du lidt på hovedet. Sukker bliver bleg snart, snart rød som blodet. Kan så rent umuligt få sagt, hvad der har al den forvirring bragt. Og ti blot stille, det behøves jo ikke. Sælsom klang har de angstfulde blikke.